Ja, men så er det bare. Bjarne, det er dig, der står for det daglige arbejde her. Hvad er du egentlig af profession? Jeg er udlært skibsbygger. Skibsbygger, er der udlært her på Olsebergs? Ja, det er, jeg har været her siden 1962, 15 år startede jeg. Er du så udlært her på Lindø, eller? Ja, det er Lindø, eller hvad? Ja. Hvad siger du så til at arbejde med sådan et projekt som det her? Ja, det er det. Sådan noget som det her, det er spændende, både for mig som håndværker og lærling, er det jo ekstra spændende, fordi at vi ser et stort, færdigt produkt, som vi en skøn dag kommer til at se virkelig sejle, og det kan man så senere hen sige, det har jeg været med til. Det har jeg været med til. Det er jo en herlig ting. Forskellen er måske det, at lærling kan se her. Det er et lille skiv, man kan se, det skriger fremad. Ja, altså vi kan jo se hele vejen, når vi arbejder på det, det er en lille stump. Skal de selv lave og sætte op, og vi kan se det færdigt produkt hele tiden. Ja. Og mod i store skib, der ser vi kun sådan en lille del af det, vi laver. Nemlig, ja. Ikke? Jo. Hvad så, går du selv med ind og arbejder med en gang imellem? Jeg arbejder med ikke bare en gang imellem, jeg arbejder med hele tiden. Hele tiden? Hele tiden sammen med lærlingen. Er det det store hele for at vise dem, eller? Det er for at vise lærlingen den måde, vi bygger nogle ting på, og den måde, vi bruger værktøj på. Og vi har en masse forskellige ting med hjælpeværktøj, som vi jo selvfølgelig ikke kender noget til. Hvor skulle de vide det fra? Nej. Hvad er det så min opgave, ligesom? At lære dem alt det der. Yes. De går op i det med liv og interesse, kan jeg sige. Det gør de. Ja. Helt sikkert. Ja, og har ikke været ved at lære så længe? Nej, der er ikke nogen af dem, vi har her, der har været lære mere end 8-9 måneder. Den ældste har været lære lige knap et år. Så tager vi bare den der skin af igen. Træk for.
Ja, hvad er det så, I er i gang med? Vi er ved at sætte centerdrag op. Centerdrag? Hvad er det i grunden? Ja, det er den, der går på langs skibet til at holde kølen. Og det er ikke det, vi i gamle dage kaldte kølen? Ja, det ved jeg ikke, hvad ikke er det i gamle dage. Nej, det ved jeg heller ikke. Men der skal sætte meget nøjagtigt, hva'? Ja, det skal sætte sådan rimelig præcis. Ja. Og hvad, så skal vi have bager uden på her, eller? Ja, der kommer klædning, så uden. Okay, vi ser, hvad der sker videre. Vi kan se, det er et arbejde, der foregår med for at bruge dansk sprogbrug rimelig nøjagtighed. Og nu, når den er på plads, og den er i højde, som den skal være, og ligger i centerlinjen, så bliver den hæftet med CO2-svejsen. Vi står her foran nybygningen, og så spørger Jesper, hvad er vi at lave nu? Vi er ved at lægge bund på skibet, så laver vi den overlæg her, på grund af, at det kan måske svinge lidt skotte derhen. Så skærer vi det så af med en skærebrænder helt inde på den anden side, så vi kan få den til at passe helt efter siderne på båden. Og så, når vi har skåret den af med skærebrænder, så hæfter vi den bagefter. Når vi har trukket den ned til. Ja vel, når så hæfter I den med svejsning bagefter? Når den har fået en glat overgang fra rundjern, vi ser hen og pladen, bunden, så kan svejsen så komme bagefter og svejse. Så bliver det nemt og godt for dem, så passer pladen, det garanterer du for? Det garanterer jeg for, ja. Godt, Jesper. Vi kan se, nu gør man klar til at fjorde. Man er i øjeblikket ved at slå an på de store løftebeslag. Det er løftebeslag, der i forvejen er svejst på skivet, netop for, at man kan vende det. Og hertil kræves så en af de store kraner. Fjordbunden skal vendes. For Lindøværftet,
som er dimensioneret til de helt store supertanker. Er det ikke normalt, man ligger og vender en hel skive? Men det gør vi altså her i det tilfælde. Nu ser det ud til, at i første omgang skal det måske flyttes hen i sandkassen. Det kan også godt ske, de vender det i luften. Det ser det ud til, at de gør nu. Så sker det altså. Meningen af fjordbåden skal til at vendes. I første omgang så det ud til, at man vil flytte den. Men jeg tror, at man vender den i luften. Det har man før gjort. Af skibe af samme type, man har før bygget mindre skibe herude. Selvom Lindeværftet jo egentlig er dimensioneret til at bygge de helt store supertanker, så kan man altså også påtage sig opgaver af den slags her. Og fjordbåden er jo trods alt ikke nogen helt lille jolle. Den er, det kan man også sige, af en lidt anselig størrelse. Den er omkring 13-14 meter lang. Og når den er færdig, så vil den nemmere væk veje omkring de 16-17 tons. Og man kan godt forstå, at der skal altså et par ganske gode kraner til for at vende skivet. Når man sådan ser den lidt fra neden af, som det ser ud her, ligner det noget af en speedbåd. Den bliver i øvrigt monteret med to 50 hestes dieselmotorer. Så det er jo nok noget, der kan gøre noget fart på fjorden, når den kommer i gang. Når man ser selve vendeoperationen her, så kan man godt forstå, at det skal være dygtige kranfører, der udfører sådan en operation med at vende skivet i luften og med at få den ned på plads igen. De skal arbejde meget tæt sammen, og de står også i radioforbindelse med hinanden, så man kan afpasse operationerne efter hinanden. Et stykke skib færdig og på plads, sådan. Okay, yeah.
Vi ikke gad at lave mad, da vi kom. Det går også hejt. Det er faktisk lige en smule.